det her, hvor langt den her går op. Ja, det skulle da klart, jeg må. Jeg måler lige, hold det lige der. Jeg måler lige med mit målebånd. Jeg måler med dit målebånd? Hvordan fanden gør det? Lad os lige se her. Hvad er det her? Ej, det er skørt det her. Ej, hvad er det skørt det her? Hvad er der? Hvad siger den? Din panden er så stor. Den er legit 11 centimeter. Blok så hygger det rimelig godt med 5k views hver dag efter hans pro-karriere. Jamen han er jo heller ikke pro, bro. Det er jo lige præcis det, vi snakker om. Jeg tror, det er meget federe at være streamer end pro. Langt federe at være streamer, bro. Ja. Langt federe at være streamer. Det er det der problemet med sådan, hvis du pro-spiller ikke. Du sidder legit og spiller 12 timer om dagen. Du møder ikke nogen mennesker, så du ender med sådan at miste din sociale intelligens for, hvad der sådan der er normalt at sige. Kan du følge mig? Jamen jeg vil også sige, du vælger vel til dels dine egne arbejdstider, kan man sige, ikke? Det som pro-spiller? Nej, som streamer. What? Til dels skal du, selvfølgelig ja. Har du, selvfølgelig ja, ja. Har du, eller du skal streame et eller andet antal af nogle dage, så streamer du jo, hvor du ikke gider, eller du ved sådan, agtig, ikke? Mm. Men som pro-spiller er du jo forudset til, så er der, det ved ikke, scrims kl. 17 eller et eller andet. Yep. Det er jo det, der er lort, jo. Ja, og det der fucked up ved at være pro-spiller i chat, det er altså, at sige, du holder en pause. Imens du holder en pause, så sidder der en 17-18-årig hungry dude og spiller solo queue 3 timer ekstra hver dag. Kan du følge mig? Og det er jo bare sådan, ligesom med alle andre ting, jo mere du prækker noget, jo bedre bliver du. Så de der young dudes, der bare er klar på at sacrifice hele deres liv for at spille solo queue, de ender med at blive de bedste, imens de gamle, der måske gerne vil begynde at få et liv, de bliver dårlige. Det er virkelig, virkelig skørt. For eksempel læg mærke til, nu ved jeg sådan, der er selvfølgelig nogle pro-spillere, der sådan er gode til det, ikke? Men jeg føler for eksempel, der er mange af de der pro-spillere, som der får børn, der begynder sådan der, hvor man kan mærke, du ved, der er ikke lige så meget hjerte i det. Og det forstår jeg også godt, fordi hvad er grunden til, at du sidder og spiller, du ved, så mange timer om dagen, når du fucking har et barn, der betyder mere, kan du følge mig? Ja, du har jo bare nogle andre værdier. Det er jo det. Og ja, ja, selvfølgelig har Brock så mange views på grund af, at han er tidligere pro, men han er også, du ved, chill dude, ikke? Men sådan er det i alle sportsgrene. Jeg tror bare, jeg har det sådan, det der forskellen på sådan computerspiller andre sportsgrene, det er, hvis simpelthen, lad os sige, at du er professionel fodboldspiller, så føler jeg på mange måder alligevel, at du sådan der. Jeg ved ikke, om det giver mening, men jeg føler som professionel fodboldspiller, der er du til træning en gang om dagen, måske, jeg ved det ikke, så er du til træning en gang om dagen, så rammer du gym, og så du ved, laver du nogle balanceøvelser. Altså bro, jeg aner ingenting, by the way, skal jeg lige hurtigt sige, ikke? Men sådan, når du er fri, så har du fri. Kan du følge mig? Fordi der er nogle fysiske limitations til, hvor meget du kan træne. Og det er der ikke i Ja, for så godt, hvad du mener. Ja. Altså for at passe på skader. Yes, lige præcis. Men jeg tror måske også, der er mere fokus på det i sådan, altså fodboldverdenen, end der er i e-sportverdenen. Du kan godt få skader som e-sport-atlet, altså du er sådan. Ja, yeah, bro, jeg er Red Bull-atlet, yeah. Yep, altså jeg har også set på skader. Fodboldspillere har meget fritid, men ikke frihed. Det er faktisk crazy take. Hvem skrev det der? Det gjorde Moisei. Skud dem. Crazy take. Det er faktisk, det er godt take, Men, kan I godt følge mig i det chat, sådan, når det kommer til LoL, ikke? E-sportspillere, det er sådan, du kan blive ved i al evighed. Det eneste, du skal, det er at spise og sove, teknisk set. Så selvfølgelig er der også nogle fysiske ting. Sådan, det er jo godt, at du træner for reaktionsevner og sådan noget der, du ved. Men sådan, for eksempel lægge mærke til Fortnite, du ved, med al respekt, ikke? Men for eksempel Fortnite, som er sådan, du ved, et så macro-heavy base game. Det er altid de der youngens, der starter helt for små, der bare ender med at surpasse alle de andre. Fordi de bare ikke har et liv. Er det rigtigt, du aldrig blev pro, grundet din indstilling? Okay. Skal jeg fortælle, hvorfor jeg aldrig er blevet pro? Grunden til, at jeg aldrig blev pro, det er et forfærdeligt liv, okay? Det er ikke et sjovt liv at være pro. For det andet har det aldrig været worth for mig, hvis det giver mening. Sådan, hvis man kigger lidt koldt på det, dreng. Hvis man kigger lidt koldt på det, okay? Jeg sidder i Telia fuldtidsjob, sidder og laver, du ved, de der 35-40 lapper om måneden. Kan I følge mig? Den tid, det tager for mig at komme op og ramme nogenlunde det samme inden for e-sport, ikke, dreng? Det er unreal mange timer. Så sådan, du ved, hvis jeg havde en sådan ægte passion for, nu vil jeg stå og compete på en scene, og du ved, nu rammer jeg toppen. Så kunne det godt være, men så kan bedre. Ja, jeg kommer. At være pro er virkelig som sumpen, medmindre man er top-top-spiller. Yep, lige præcis, bro. Lige præcis. For eksempel, nu er jeg rimelig gode venner med jamen det er krædedreng, det er fuldstændig det samme. Jeg har faktisk et godt eksempel, så I ved, jeg er rimelig gode venner med Bubski, right? Og jeg blev venner med Bubski, imens han spillede pro, ikke? Og jeg siger der sådan, du ved, ikke noget glazing til min chapel. Men bro, Bubski glow op, efter han stoppede med at være pro og faktisk have et normalt liv, ikke? Det er unreal, bro. Altså, det er unreal. Altså,
Manden, du ved, da han var pro, manden kunne knap nok snakke med en pige. Du ved, nu står manden og ridser op alle ind på sø. Det mener jeg legit ikke for at expose ham. Men kan du følge mig, altså? Det er skørt, dreng. Det er skørt. Altså, cap. Ja, okay. Ham, der hedder Praise, der sidder i chatten, ikke? Hans måde at score piger, det er, at han danser tæt op ad dem, og så visker han dem i øret. Og lad mig fortælle dig noget, det virker aldrig nogensinde. Så jeg ved ikke, hvorfor fuck han sidder og snakker i chatten lige nu. Holy shit, mand. Manden står inde på Dorsia og visker piger i ørene, bro. Altså, hvad fuck? Crazy at gøre Lucas så dirty. Nej, jeg har set nogle sygebilleder af ham. Lad mig sige det sådan. Er det det der nu? Ja, okay. 5 år gammel video. 5 år gammel video, bro. Det er ikke 5 år siden, altså. Og vi ved jo, du stadigvæk kan pleje den strat, altså. Lad nu være. Min homie sagde, du var dårlig sælger i Telia, bro. Ja, okay. Din homie har været no-name og så, bro. Jeg runnede det sted. Få lige Vendetto med på sø. En real stream med Vendetto på sø, det kunne faktisk være en umenneskelig varm vinkel. Jeg reset det her. Skal du med på museet i aften? Det skal jeg fandme ikke, gamle. Det er onsdag, bror. Kan vi lige lade være med at tage i byen på en onsdag på dag? Så please. Hvor skal man finde motivationen, når den svigter, bror? Det er faktisk et godt spørgsmål, bro. Ærligt ikke? Min motivation, bro, til at finde motivationen, når den svigter, ikke? Det er at tænke på, den dag jeg får et barn, ikke? Hvad kommer han så til at tænke på mig? Hvis han kunne kigge på mig nu, imens jeg ligger på TikTok og har scrollet i 5 timer, hvad vil han så tænke om mig? Han vil tænke, at jeg var en taber. Kan du følge mig? Så hver gang du tænker, jeg er lidt træt, tænk over, hvis det var din søn, han lå og kiggede på dig. Det er faktisk slet ikke dumt. Nope, det er overhovedet ikke dumt. Det er overhovedet ikke dumt. Kan vi spille den her jinx? Det tror jeg godt, vi kan. Dodgede lige en og overlede. Nej, det havde fandme været clean, dog. Vi tager det, dog. Hvornår ser vi en minisønder? Jeg har det sådan, jeg skal først skifte strengen. Jeg skal først have et ung bryllup. Hele chatten ned i Marbella. Du ved, beige jakkesæt. Du ved, hele den der muttivit. Kan du følge mig? Og når det sker, drenge, så er det tid til at få et barn. Så er det tid til at få et barn. Ja, så Mika bryllup. Det var ikke lige det, jeg tænkte, men jeg ser dig. Yes, lige præcis. Lol, det er faktisk godt spillet af ham. Ja, dør han ikke alligevel, det hvis du farter. Jeg tror ikke, han har noget, bro. Det er faktisk godt spillet af ham. Det må man give ham. Chili som pastor. Ej, jeg vil nok invitere BOC ned og spille koncerten i Marbs. Det vil jeg. Ja eller nej, dreng. Tror I, BOC vil spille en koncert til mig og Sofies bryllup i Marbs? Jeg betaler for billetterne, du ved, hele muligheden. Hvad siger vi? Jeg tror faktisk, at vi gør det. Altså overvej, Chili han er allerede dernede. Han bor dernede. Ja, hvis jeg siger, at Sofies veninder kommer og sådan noget der, så er Benny også klar. Kan du følge mig? Og så Olli, du ved, det er bare for the day once. Kan du følge mig? Casey som korsanger. Hvad så? Hvad ender I med? Så Sofie, hun holder jo fest hjemme hos os i dag. Hvor 10 fra hendes studie kommer over. Det er helt skørt, imens jeg sidder og streamer inde ved siden af. Altså, så når jeg siger, okay, hvad kan I bedst lide, mango eller ananas i numsen, så sidder de derinde og tænker, hvad fuck er det, din kæreste snakker om? Du åbner her. Ja, jeg åbnede bare en flaske. Vil du hælde den op med vand? Ja, det vil jeg gerne. Dejligt. Men er den ikke cool? Den er super sej. Dobby promo. Det er ikke engang promo. Jeg kommer til at stille den. Jamen, den er faktisk stilet. Den er faktisk lækker. Jeg kommer til at stille den. Vi skal have besøg af dem. Jamen, de kommer ind og siger hej. Nej, de gør ikke. What? Hvorfor ikke? Nej, det er mere fordi, de kontor er så rodet, jeg kan ikke lide, min veninde skal have hjælp. Ja. Så er der ikke noget køkkencam? Der er ikke noget køkkencam! Men tag lige nogle Red Bulls, det kan de godt lide. Tag nogle Red Bulls, men så fyld dem lige op igen. Hvad er planen der game på dig? Oh shit. Jeg er med. Har du alt? Ja. Nej, nice, vi tager det. Mor er fiddle. Hvad er buddy? Skal jeg fylde dem op, så? Hvad siger du, Sofie? Ej, ikke med den stemme på. Jamen, jeg kan ikke høre, jeg har E-zone på. Jeg er der ikke, jeg resetter. Jeg tror faktisk, jeg kan Banshee i second her. De har rimelig meget AP damage. Vi skal ind i det game, bro, vi skal. Jeg kommer. Ej, det er sådan, sin der 1 HP. Ja, jeg kommer, men kasserne kommer også. Jeg tror ikke, det her gør. Kom, vi spiller den. Hvor er de henne? Ej, Jinx går bare tilbage. Jeg ved det ikke. Det er helt vigtigt, det der. Hvad fanden laver de? Hun går bare. Hæng dit håndklæde op i køkkenet, inden de kommer, bro. Det er faktisk ikke grineren. Vil du hænge håndklædet op til pigerne? Ja, de synes, du lige. Tak. Jeg har også købt mit håndklæde der, men... Ja da, come on. Så det har du sponsoreret til mig. Oh, no. Come on now. Ej, vil du høre, jeg var til det der Creators Camp, hvor det er sådan noget, hvor jeg træner sammen med nogle andre YouTuber, ikke? Så drøjer.
Du ved, Jonas tror jeg, han var der, ikke? Og han har hele tiden troet, at jeg sagde, come on now, dwarf. Manden troede, jeg sagde, come on now, dwarf. Altså, jeg har aldrig hørt noget dummere i hele mit liv. Altså, det, hvorfor fanden skulle jeg sige det? Altså, come on now, dwarf. Det er jo ingen mening. Det er absolut ingen mening. Spiller vi den? Jeg kommer. Kan du stå lidt? Ej, jeg ved ikke, hvad der foregår. Spiller mod SKT, jo. Ja, de er varme. De spiller godt sammen. Jamen, de er bare fem manden. I guess, jeg løber bots. Ed promo. Ej, hvad er det, hun har lavet? Det er svært game, det her. Ja, kan du spille den? Jeg ved bare ikke, hvor fedt den er. Ah, det er skørt, det der. Kan vi dive? Ja, det kan vi godt. Det kan ja, vi sang, sang, sang. Kom her, kom her, kom her. Ja, kom. Kæmpe, det der. Tag tårer. Ja. Hvad får du for ikke nu? Kan vi nå det? Nej, jeg ved det ikke. Måske ej, Markus! Altså, vi får fedt lol i hovedet nu, gør vi ikke? Kom, løb hernede. Ja, det er fint. Huge det der dog, men han bliver et problem. Vi skal også have anti-heal også. Det er mega nede en game. Vi kommer her. Kan vi lave noget? Nej, vi... Nej, det kan vi ikke. Vi har heller ikke noget anti-heal også to, så vi kan ikke svinde. Fedt, vi kan faktisk... Low-key godt. Jeg dræber Soraka her. Er du så klar? Ja. Soraka er død. Kom. Sindssygt. Farmor. Nej, sindssygt det der, bro. Det er kæmpe. Kan vi blive ved her, eller hvad er planen? Ja, vi bliver ved. Gør det break mid. Vi kan one-shot, vi kan one-shot, vi kan one-shot! Ja, kom. Nah. Oh, Jinx ult! Nej, jeg resetter. Jeg tror godt, vi kan vinde der. Hvis vi spiller rigtig, rigtig godt sammen og ikke laver en eneste fejl, så tror jeg, vi vinder. Hvis vi kan vinde der, kan vi vinde alle games. Det er sådan lidt, jeg har det. Vi skal prøve one-shot den her, for jeg har 2 guld. Du skal stå langt ud, så du kan komme væk. Jeg løber med det samme, så må Jinx stykke. Nej, midt. Vi kan ikke, vi kan ikke. Fiddle-olden er her. Jo. Vi kan ikke, pas på. Kom nu, Markus! Ja, kom så. Vi kan dræbe ham, Spil langsomt. Ignorer ham her. Nej, det er fint. Jeg dræber så ikke. Ej, jeg har lyst til at slå Jinx i hovedet. Hun sidder og skriver overchat. Ah, guys, I'm not the carry here, but go on. Oh shit, pas på. Ja, men jeg tror, jeg er fin her, ikke? Og det er jeg ikke, hvis jeg bliver helt tilbage. Jeg er lort her, De er som low, Nej, hvor fuck? Oh my god. Ej, jeg var... Nice! Lad være med at gå ind, hvis I lav ikke er, by the way. Hun er helt væk. Hun løber den bare. Jeg tager den, kom. Og så bare gå fuld på Soraka her. Hvorfor er det f.eks. bare ikke Olda her, ikke? Jamen, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er fint jo. Hun løber den. Ja, bare fortsæt midt. Jeg soloer det ikke. Det kan også godt være, at lede efter kill her. Nej, der er vision. Bare fortsæt top. Atrix er badass. Jeg tror, det er lige meget midt. Vi har supers alligevel. Meget godt have top 2, hvis vi venter. Kæmpe det der, bro. Vi dræber bare os, for så kan vi sådan set ind. Farmor, jeg bruger for anti-heal. Nej, jeg bare dræb Soraka, så behøver du det. Nice, endelig laver han noget work. Farmor! Nice, the game, come on! Sindssygt godt spillet, bro. Holy shit, vi spiller clean her. Nice, full pit. Nej, det er rigtig godt, det der. Ja, vi er faktisk 15-2, det er ikke alene. Det var rigtig clean game, det der. Tater med en svagende flags. Fuck de andre streamer, du ved jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne jeg køre og forlæs. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, de andre ligner smølfer. Bitch.